Hej med drenge og piger. King Jeff her. Ja, jeg har lavet en ny videochannel, der hedder King Jeff. Og ja, mit navn er fældet. Der kommer til at stå Chris King Jeff Nielsen. Men jeg prøver at få det ordnet så snart som muligt. Og det skal gå lidt stærkt, fordi klokken den er lidt dårlig om natten. Ja, jeg laver nogle videoer med nogle skydspil, strategispil, sandbox-spil og sådan noget forskelligt. Ja, fældigt sager. Det her det er nogle af de spil, som der indgår for det meste. Battlefield 3 og Battlefield 4, når det udkommer. Modern Warfare 3, SimCity, The War Sea, måske også DayZ, det finder jeg ud af. Black Ops, det er fucking lige øjeblikket, synes jeg. Og så Napoleon Total War, Shogun Total War 2. Ja, det tror jeg faktisk på dem, ellers så finder vi ud af det. Og I skriver bare ned i chatten, hvad I synes jeg skal spille, eller lave videoer med. Og jeg håber at I vil klikke på den lille boks der hedder like, eller på den der tommel op der. Og I må også meget gerne subscribe. Og ja, tak på forhånd. Håber I virkelig vil se med på de her videoer. Vi ses.